Ligning for en linje. Sætning 1-2. En ret linje, der ikke er parallel med y-aksen, har en ligning af typen y i lig med ax plus b. Konstanten a er grafens hældning, og b er afskæringen på y-aksen. Vi skal så bevise sætning 1-2. Vi har en trekant her, der hedder A, B1 og C1. Og så har vi en større trekant, som hedder A, B og C. Vi har at gøre med to ligedannede trekanter. På figuren herover ser vi, at y i lig med BC plus DB i lig med BC plus B. Vi skal finde frem til A, som er grafens hældning. Frem til grafens hældning siger vi BC, som er BC her, som er divideret med A, som er det her, det lille stykke her. Og sige AB, som er her, A til B, divideret med 1, som er den her. Linjen B til C er i lige med x, divideret med 1. Det er derfor, at linjen B til C er i lige med AX, altså grafens hældning. Her indsætter vi så i ligningen y i lige med B til C plus B. B til C svarer til grafens hældning, siger vi altså y i lige med AX plus B.